Selvfølgelig er vi her. Ved havet. Jeg vil straks i vandet. Østersøen er helt fantastisk. Ved du egentlig, hvor dejligt der er her, bedstemor? Jeg tegner lige alle de ting, jeg har oplevet i dag, på et postkort til dig og bedstefar. Det er virkelig meget. Jeg har mødt andre børn og spillet fodbold sammen med dem. Far spillede volleyball sammen med andre. Derefter var han helt smør. Vi byggede også et kæmpe slot af sand, altså far og mig. Mors ligger sol, men ikke længe. Vi bor meget tæt på stranden. Der er kun få biler, og vores hus ligger i et grønt område. Huset ligner et vikinghus, med et spidstag af træ og masser af plads. Det er helt perfekt. Og det synes hun også. Der er virkelig mange spændende ting at se her. Bedstemor, jeg har mødt en ægte viking. Og han viste mig, hvordan man skulle med bue og pil. Det var vildt sejt. Far opdagede i mellemtiden kysten. Og mor var en tur på hundestranden. Derefter grillede vi i vores have. Og jeg fortalte om ham vikingen. Og så tog vi endnu en gang ned til stranden, indtil solen var helt væk. Men det dejlige er, den kommer jo igen i morgen.